succes, det er jo noget fantastisk noget. Og så bliver den Michael, det dårligste, man kan blive i Brøndby, det er altså nummer 2. Den overlægger skulle ikke bare være her, den skulle være helt heroppe. Vi havde aldrig vundet Europamesterskab i 1992, hvis ikke Per Bjerregaard og Brøndby IF havde indført heltidsprofessionalisme i dansk fodbold. Aldrig. Men man skal også huske på, at der er ikke så langt derfra så til fiasko. Det store drama omkring Interbank-sagen. Der var nogle detaljer, som jeg ikke var forberedt på forretningsmæssigt. Pludselig skyldte vi jo flere 100 millioner væk. Bilulykke i slow motion stadigvæk. Det er Roma. Det er det mest smertefulde nederlag, jeg nogensinde har haft. Der er liv, og der er død, når det går af helvede til. Men så er der en ny begyndelse, når vi rejser os. Fordi at der er et fællesskab, som er i allerhøjeste grad i live. Når det går godt, så er der ikke noget bedre sted at være. Når det går dårligt, er der heller ikke noget bedre sted at være. Fællesskabet i Brøndby er jo helt unikt. Det er jo også det, der er med til at holde ind til ilden. Men i sidste ende, så vil man jo gerne vinde.